Jeg hedder Jan Erik Pedersen. Jeg arbejder med unge til daglig. Jeg er projektleder i Gazasuk, som førhen var projekt Mado. Gå væk kraft startede jeg for snart 6 år siden. Også fordi jeg brugte lille Malene Rorsusur så meget. Så tænkte jeg, det skal da hedde et eller andet. Og så tænkte jeg, hvad har påvirket mig mest i mit liv? Det er min mors forløb i sygdomsperioden kraft. Så derfor skulle det hedde Gå væk kraft. Livet er en gave. Fordi det skal vi huske, at livet er en gave. Specielt i modgang, så er livet stadigvæk en gave, fordi vi får jo værktøj til livet. Jamen, der er et helt klart budskab, det er at få så mange til at være aktive. Kom ud og opdage, hvor stor en vitaminpille i naturen bidrager med. Det er dejligt at gå med andre. De samtaler, man har på turen, nok ikke så meget opad, fordi der giver vi den gas, men på vej nedad eller på toppen, så får vi snakket om alt. Men den energi, der er omkring en god tur, det der med, at man har kæmpet sammen op ad et fjeld, det giver noget ro, noget overskud. Jeg ved ikke, han har en fantastisk ukuelig energi, og det smitter af på os alle sammen, fordi han inspirerer os alle sammen til at komme uge efter uge, år efter år efterhånden, for nogle af os, der har været med i så lang tid. Og uanset hver vej, så går vi op med samme ting. Han inspirerer virkelig. Nu ind. Altid godt vejr nu. Og han har jo fået det udbredt på kysten også, så der er nogle grupper. 3 eller 4 steder ude på kysten. Der er Qaqortoq, Sisimiut, Qaqortoq, Qaqortoq. Det har bredt sig som ring i vandet. Det er jo fantastisk. At blive nomineret til en pris er rigtig stort. Alle former for fysisk aktivitet løfter jo og samler. Lad hele Grønland komme ud i naturen. Lad os samle som idræt. Alle sammen. Et folk. Fælles glæde. Det vil være stort.